kom over og besøg nogle af de her smukke stand, vi har herovre. På gang i god debat. Vi har blandt andet Sammer Hus, som står for rådgivning på internettet på børn og unge. Hej. Kan du fortælle mig lidt om Cyberhus? Cyberhus er et klubhus på nettet, hvor man kan få anonym og gratis rådgivning, hvad enten man har et konkret spørgsmål, man har brug for at få svar på, eller man bare skal snakke med en voksen. Har du et godt sikkerhedsråd? Ja, det har jeg. Det er vigtigt, at du aldrig lægger billeder af dig selv, eller billeder, du ikke har fået lov til af andre, lægger dem ud på nettet. Noget internetsikkerhed, vi skal bruge. Op nogle programmer. Vi skal bruge anti-phishing, vi skal bruge anti-spam, vi skal bruge anti-phishing og firewall og alle de øvrige programmer, som typisk ligger i det, der hedder internetsikkerhedsprodukter. Hvor kan vi finde dem henne? Det kan vi finde på www.secure.dk. Hvordan undgår man grooming? Det kan være rigtig svært at undgå, fordi at det er jo forklædt som et rigtig godt venskab. Men det, der er vigtigt at mærke efter, det er sådan mavefornemmelsen, når der er en voksen, der meget gerne vil være ven med dig som barn. Altså, hvad er det så, den voksne egentlig gerne vil opnå ved det? Og vær lidt forsigtig med at blive charmeret over alle de der rosende, pæne bemærkninger. Og tænk på, kunne der være nogle andre bagtanker med, at en voksen pludselig godt kunne tænke sig at være venner lige præcis med dig? Har den voksne ikke noget andet at lave og være venner med nogle voksne, end præcis at være venner med et barn? Så det vil være sådan mit råd med at prøve at mærke efter i maven og overveje det der med, hvad ved den voksne egentlig med det her? Hvad har du lært om sikkerhed i dag? Ja, sikkerhed er meget vigtigt, fordi at det beskytter os alle, når vi er inde på hotellet mod far. Sikkerhed er vigtigt, fordi at du skal passe på dine oplysninger og være sikker på nettet. At man ikke skal give sine personlige oplysninger og... At det er vigtigt for internettet, og at man selvfølgelig skal være sikker på de fleste chats, og at det er Cyberhus og Harbo og Netsikker, de er dygtige om at have gået med til det. Lav jeres kode så besværligt som muligt med store små bogstaver og tegn, så folk ikke kan gætte det. Cyberhus er et jeg kan ikke, når jeg skal huske ting. Har du prøvet at groome? Hvad er det lige, vi skal huske at bruge? Noget. Har du et godt sikkerhedsråd? Harbo, kan du nok se det, eller hvad? Jeg er ikke så høj. Det kan klippes ud. Det ser jeg ikke. Ja, jeg gik på universitetet, der var der. Jeg gider ikke hensyn til grammatik nu, går væk. Brugernavn, bare